Hej alle sammen. I denne tutorial vil jeg vise jer, hvad I skal gøre for at få en rejsetilladelse til Storbritannien, eller som nogen også kalder det, et ETA-visum. Før vi går i gang med selve tutorialen, vil jeg nævne, at disse trin virker uanset hvilket land eller hvilken enhed du bruger. Det vil sige, hvis du er fra Costa Rica og ønsker at tage disse trin fra din telefon, fungerer det præcis på samme måde, som hvis du var fra England eller Andorra og tog trinene fra en computer. Så uanset om du er på computer, tablet eller telefon, eller om du er fra Andorra, Hongkong eller Costa Rica, fungerer disse trin præcis på samme måde. Det første og mest enkle trin er at åbne en webbrowser som Google Chrome, Mozilla Firefox eller Safari. Til denne vejledning bruger vi Mozilla Firefox, og det næste skridt er at gå ind på det domæne, der vises lige nu på skærmen, nemlig etap-.com. Vi har allerede indtastet det her. Vi trykker på Enter, og nu har vi fået adgang til platformen etage.com. På denne platform vil du se sektionen My Passport. Her skal du vælge det land, der svarer til dit pas eller din nationalitet. Lad os sige, at vores pas er fra Canada, og vi går i gang. Tryk på Get Started. Her har du nogle ret vigtige oplysninger, som jeg kort vil forklare dig. For at fuldføre ansøgningen har du brug for et pasfoto, præcis som det her, hvor billedet ikke er sløret, der ikke er refleksioner og der ikke er skygger. Udover dette pasfoto skal du også tage en selfie af dig selv, hvor du står foran en væg med en ensfarvet baggrund. Det er lige meget om den er hvid eller blå, så længe det kun er én farve og den er lys, så er selfien godkendt. Okay, lad os begynde ansøgningen. På side nummer 2 skal du indtaste personlige oplysninger og kontaktinformation. Her skal du angive din e-mailadresse, telefonnummeret, som er valgfrit, men jeg anbefaler, at du tilføjer det, dit fulde navn, præcis som det står i dit ID, nationalitet, fødselsdato, dit pasnummer og passets udløbsdato. Når du har udfyldt dem, skal du trykke på Fortsæt. Her skal du indtaste den adresse, hvor du bor, ikke nødvendigvis adressen fra dit ID eller pas, hvis adressen står på dit pas, men den adresse, hvor du kan findes, hvis der skulle opstå noget. Vi har indtastet en tilfældig adresse og trykker på Fortsæt. Til næstsidste trin har vi nogle formelle spørgsmål, som er meget nemme at besvare. Har du andre nationaliteter? I de fleste tilfælde er svaret mig. Hvis svaret er ja, skal du oplyse, hvilken anden nationalitet du har. Men lad os sige, at svaret er mig. Har du et job? Hvis du har et job, skal du oplyse, hvilket job du har. Vi har sagt, at vi er VVS-installatører, men hvis du ikke har et job, skal du bare angive, at du ikke har et job. Det påvirker ikke godkendelsesprocenten for dette visum. Herefter kan disse to spørgsmål påvirke, om dit visum bliver godkendt eller afvist. Det er nogle spørgsmål, hvor svaret for det meste er nej. Nemlig, er du nogensinde blevet straffet ved en domstol? Nej. Hvis du har, skal du trykke på ja. Men så er der en chance for, at du ikke bliver accepteret. Hvis svaret er nej, bliver du helt sikkert accepteret. Og her, hvis du nogensinde har været involveret i krigsforbrydelser, terrorisme, ekstremisme, spionage eller sabotage, det samme. Svaret er nej. Der er meget mindre sandsynlighed for, at svaret er ja. Men hvis det er ja, har du stadig en chance for at blive godkendt, men for det meste vil du ikke blive godkendt til ETA. Derefter trykker vi på Fortsæt, og her skal du uploade de dokumenter, jeg nævnte i starten af denne formular, nemlig billedet af dit pas og selfien ved væggen. Når du har uploadet de to billeder, og disse firkanter er grønne, trykker du på Fortsæt til betaling. Til det sidste trin i denne vejledning skal du betale gebyret for ETA-tilladelsen, og inden for maksimalt 48 timer vil du modtage svaret på e-mail. I rigtig mange tilfælde kommer svaret hurtigt, men hvis det ikke gør det, skal du ikke blive bekymret, for det afhænger af, hvor stor efterspørgselen er den pågældende dag. Hej med jer, og hvis denne vejledning har været til hjælp, må I meget gerne trykke på like-knappen.